Hej, jeg hedder Mustafa, og jeg går i 1. X på Københavns Åbne Gymnasium. Naturvidenskaben er min stærke side, og derfor har jeg valgt studieretningen Science. Undervisningen er rigtig spændende og afspejler den virkelige verden. Og samtidig så åbner studieretningen op for en lang række af uddannelsesmuligheder efter gymnasiet. Du behøver nemlig ikke at supplere fag efter gymnasiet. Jeg hedder Nushin, og jeg går også i 3. X, eller samme studieretning i hvert fald. Og jeg synes også, det er en rigtig fed studieretning, og man lærer tingene, altså man lærer det helt ned på molekylær niveau. Man lærer at forstå, hvordan verden hænger sammen. Altså hvorfor kører bilen, når man trykker på speederen, og hvorfor at nogle molekyler ødelægger verden, mens andre molekyler faktisk redder vores verden. Selvom det er de samme molekyler, bare sammensat på en anden måde. Man lærer ikke tingene overfladisk, man lærer det helt ned på detaljer, altså man får det hele med. Ja, som sagt, så som du selv sagde, så er studieretningen rigtig, rigtig spændende. Og både i fysikken og i kemien, så får man en dybere indsigt i, hvordan naturen egentlig fungerer, og hvordan den er indrettet. Helt nede på molekylært niveau, som du sagde. Og det betyder så, at det er helt vildt spændende. Og i studieretningen, så laver man også rigtig spændende kemiske og fysiske eksperimenter, og man lærer en masse matematiske begreber, som man kan bruge i hverdagen. Og lige præcis det med eksperimenterne gør også, at det er så spændende, fordi alle de her eksperimenter, altså det er virkelig noget, man skal glæde sig til. Altså selvfølgelig er der en masse rapporter og sådan noget, man skal lave, men man skal bare klø på, fordi at folk tror ofte, at den her studieretning er krævende og meget hård, men det er den faktisk ikke. Du skal bare klø på, og så står du i hus. Altså, du skal bare følge med og det hele. Så. Ja. Og kemien er jo mit yndlingsfag, og det noget af det, jeg ser mest frem til, det er at lave de her eksperimenter. Især syrebaser. Det er noget, det skal du glæde til. Det bliver rigtig fedt. Ja. Det bliver rigtig sjovt. Så, men hvis du synes, at de her naturvidenskabelige fag er virkelig interessant, altså, så synes det er et godt valg. Altså den her science er virkelig, den studieretning science, super science er virkelig fed, hvis man er interesseret i naturvidenskabelige fag. Lige præcis.